Ella, er du sur på ulven? Ja, her. Tak. Osten der. Ella, ulven er lige derovre. Ella, ulven er lige der. Ulven er der. Er du sur på ulven? Kan du skyde ulven? Ella, ulven er her. Er ulven der? Er du sur på den? Men man må ikke bide, vel? Du må heller ikke bide ulven. Du lige sige undskyld til ulven. Godt. Ja. Ja, ulven bliver ked af det, når du bider den. Det må du ikke, vel? Du skal ære ulven. Er det ulven nu? Men Ella, tror du ikke ulven spiser fårene? Okay. Nej, du må ikke sparke ulven. Ella,